I moderne erhvervsindretning er der rigtig meget glas. Glas, som er gennemsigtigt og svært at skabe privatliv omkring. Frester har løst problematikken ved at lave covers i filt, som laver afskærmning, så du kan sidde på dit kontor og arbejde koncentreret, uden at blive forstyrret af forbikommende. Covers monteres på glas, vældig enkelt, ved hjælp af magneter, som fastholder coversen fast og enkelt. Frester covers fås i nøjagtigt det mål, som du måtte ønske, og i et utal af farver og mønstre.